troede virkelig, det var en drøm at flytte på landet. Men her er jo bare gråt og trist og frygtelig ensomt. Vi to vil finde et sted, hvor solen skinner for dig, og gøen dukker for mig. Nu synger hun igen. Det er både nat og dag. Vi to vil finde et sted, hvor gøen kukker for dig. Ja, den er god med dig. Men hvorfor er hun altid så glad og overskudsagtig? Jeg tror lige, jeg følger efter hende. Det var pokkers. Det er frivilligheden, der er lykkepillen. Men hvad kunne være sjovt for mig? Kom med mig. Nu skal du se. Her er alt, hvad hjertet begærer. Mødrehjælpen? Ja. Ej, jeg har altid så godt kun de børn. Og vi skal lave mad.